Som natten og sådan noget. Mr. Jens på bass, mine damer her! Så Jens, kom nu op og ud af øjen, så de kan se dig. Han ryger kun, når vi øver, nemlig det der. Ja, baby, så har vi Niels B. Bors gryderne, mine damer her! Ja, så har I nok gættet ham der. Gud. Gud, ja. Eller gul. Gul må jeg være. Hvor er guitar, mine damer her? Leo the Postman. Og manden med fløjestemme. Sæt fra himlen. Hej, Elton. Og til sammen, der hedder vi Sidste Nat i Tågen. Snitch! Snitch!